Hej venner, lige en hurtig gennemgang af det her Excel-ark og hvordan man bruger det. Jeg har inkluderet 2 ekstra faner med nogle demo-data, bare så du kan se, hvordan vi bruger det. Den første her, som er selve kvartalet, det er der du starter med at indtaste dine mål, og det vil sige sådan helt overordnet mål. Hvad vil du gerne omsætte for? Hvor mange nye nyhedsbrevsmodtagere skal du have? Hvor mange blogindlæg vil du skrive? Osv. osv. Nu det her, det er som sagt bare demodata, det er altså ikke noget, der afspejler virkeligheden på nogen som helst måde. Så du kan ikke rigtig bruge tallene, men det er for eksempel skyld. Når du har lavet dine kvartalsmål, altså det vil sige, hvor vil du gerne være henne om 3 måneder, jamen så kan du begynde at ligesom dele det ned i de her 3 bidder, altså de 3 næste måneder, i forhold til omsætning igen, nyhedsbrevsmodtagere, produkter og alt det her. Hvad skal der til for at nå de her mål? Når du så har arbejdet med den her fane her, så kan du gå videre til ugefanen, og det er så her, du begynder at fylde data ind, som understøtter de mål, du satte dig herude. Og det vil sige, altså din omsætning for eksempel, det skal jo gerne afspejle selvfølgelig, hvor meget du skal sælge hernede for at nå den her omsætning. Når du kommer ind på demo-ugen, jamen så har jeg lavet 2 kolonner omkring blog, fordi det har jeg faktisk fået nogle spørgsmål om, hvordan man egentlig får struktureret det her med at få skrevet sine blogindlæg. Og som jeg har skrevet i mit eget blogindlæg, så har jeg ikke selv været sindssygt god til at få det prioriteret, så min blog den har ligget meget stille i meget lang tid. Men simpelthen få skrevet det her på, jamen få skrevet blogindlægget her hver anden uge af målet. Hvad skal emnet være? Her relaterer det sig til forskellige produkter for eksempel, så det også understøtter de samlede mål omkring mere omsætning og så videre. Jeg kan fortælle, at i min egen, der er planen, det håber jeg kan nå, at faktisk udgive et blogindlæg om ugen. Og der har jeg simpelthen planlagt sådan, at jeg skriver 3 blogindlæg ad gangen. Sådan så jeg ikke skal skrive hver uge, men så jeg kan sætte en hel dag af til det hver 3. uge, og så sige, nu får jeg skrevet 3 blogindlæg, som jeg så gør klar til udgivelse. I det her eksempel, der vil jeg ansætte hyre en revisor til at hjælpe med mit regnskab og så videre. Og det har jeg også sat sådan en helt flow op omkring, jamen, hvornår skal jeg begynde at indhente anbefalinger, undersøge markedet osv. osv. Hvor meget skal jeg poste på sociale medier, alt det her. Og det hele er delt ned på ugeniveau, som sagt, så jeg kan sådan hurtigt hen ad en linje få et overblik over, hvor mange opgaver har jeg i løbet af sådan en uge, og er det realistisk at nå det hele. Og hvis jeg så pludselig har en uge, der er fuldstændig blokket op her, jamen så kan jeg begynde at flytte lidt rundt på opgaverne, og måske få dem struktureret en lille smule bedre, sådan så de ikke hober sig op, og så jeg ikke skal sidde op hele natten og arbejde. Igen for mit eget vedkommende, jamen, der vil jeg også lave en kolonne med de kunder, jeg har, som jeg laver konsulentarbejde for, fordi dem skal jeg jo også have passet ind i ligningen her, og så må jeg ligesom tilpasse mine interne aktiviteter efter det. Så det er sådan, det er bygget op her. Nederst i Excel-arket her, der er altså en fane for hvert kvartal og ugerne, der passer til. Nu har jeg lavet det fra andet kvartal, fordi første kvartal er ligesom gået. Men de er lige klar til at fylde ind i, og du kan tilføje rækker og kolonner og så videre, som du vil. Og hvis du vil have første kvartal med på, så kan du også bare kopiere de her kolonner. Det er overhovedet ikke noget problem. Jeg har også lavet det som et Google Sheet til dem, som bruger Google Drive. Det gør jeg blandt andet selv. Det ser sådan her ud, og der vil jeg bare lige vise, hvordan du skal bruge det her, fordi du kan ikke gå ind og rette i det her, som jeg deler, for det deler jeg via et link. Men heroppe i filer, der kan du altså gå ned og vælge at lave en kopi, og så kan du gemme den på dit eget drev. Det var egentlig bare det. Jeg håber, at det er brugbart for dig, og at du også føler, at du kan blive mere produktiv og udvikle din forretning. Jeg i hvert fald glæder mig helt vildt meget selv til rigtig snart at komme i gang med at arbejde med det her.